vi holder sammen i tyndt og i tyndt. Har den ene penge, har vi alle mønt. Vi er i familie med de tamre musketerer. Hvis det kommer an på det, så kan vi duellere. Alle for en, både i småt og i stort. Og om de ting har en vise vi gjort. Vi har vredet hjernerne i massevis af timer. Og det er så heldigt, at det meste af det rimer. Vi synes, at dækningen gik som en leg. Busser og Jesper, Karl Ejner og så mig. I skolen, der går det så fint som det kan. Der tænker vi fire med en forstand. Og hver gang den ene er ude af trit, er de andre klar med hjælpen ekspedit. Sidder vi med matematikken dag lang og regner, går det hele pludselig af for Busser og Karl Ejner. Jesper er mester i tysk grammatik, og jeg holder for, når det gælder fysik. Alle karaktererne putter vi i samme kasse, deler dem en gang imellem, som det nu kan passe. Vi bliver genier, om vi vil eller ej.